God aften. Regeringen vil nu gøre et nyt forsøg på at få de radikale til at opgive støtten til en tvungen overskudsdeling. En tvungen OD-ordning er umulig at administrere, siger arbejdsminister Henning Dyremose. Sludder, siger Svend Auken og LO. Arbejdsminister Henning Dyremose kritiserer nu i skarpe vendinger arbejdsgiverne for at være alt for langsomme til at etablere frivillige ordninger for overskudsdeling. Hvis ikke opper jeg meget snart, så risikerer I at få trukket en tvungen ordning ned over hovedet, siger ministeren i dag til arbejdsgiverne. Vi har nu diskuteret overskudsdeling i 15 år. Jeg synes, der skulle have været lavet mange flere ordninger på nuværende op til. Arbejdsministeren vil mødes med de radikale i løbet af sommeren. Ministeren vil have afprøvet, hvor stærkt partiet står fast på, at der skal gennemføres tvungen overskudsdeling. Der har i den seneste tid været rejst skarp kritik af, at der kun er 6 matroser i sikkerhedsbesætningen ombord i DSB's 2 nye Aarhus-Kalundborg-færger, Niels Klim og Peter Pors. Men ombord i færgerne mener de fleste af besætningsgrupperne, at sikkerheden er helt i top. Det vil være lidt svært at huske. DSB siger, at selvom der skulle ske et alvorligt uheld med en af de 2 Aarhus-Kalundborg-færger, er det langt fra sikkert, at passagererne skal i flåderne. Færgerne er nemlig så høje, at de kan nå bunden de fleste steder på ruten, de sejler. Så det gælder i givet fald om at komme op på det øverste dæk, og så må man jo håbe, at færgen ikke vælter. Det er de mange dages hedebølge, der er årsag til, at et regionaltog på vej mod Kalundborg i går blev afsporet. Uheldet skete i går eftermiddags, og DSB's havarigruppe har i dag fastslået, at det er varmen, der har fået skinnerne til at forskubbe sig. De nærmere detaljer i forbindelse med uheldet er dog endnu ikke opklaret. 2 ud af de ca. 40 passagerer kom lettere til skade. Uheldet kommer til at koste DSB mellem 1 og 2 millioner kroner. Erik Gundersen tilføjer, at DSB-ledelsen ikke har dikteret øget eftersyn af togspor i dag. Det er de lokale banemestre, der har ansvaret for at efterse banerne, siger Erik Gundersen. Den handelskrig mellem USA og fællesmarkedet, der længe har truet, er nu blevet afværget. Efter over et døgns uafbrudte forhandlinger er amerikanske og europæiske forhandlere blevet enige om ikke at rejse toldmure mellem de 2 kontinenter. Aftalen skal godkendes af EF's ministerråd, før den kan træde i kraft. Frankrig udtrykte i dag betænkeligheder ved aftalen. I disse minutter er Chiles hovedstad Santiago centrum for en masse demonstration mod diktaturet og general Pinochet. Modstanden mod militærjuntagen er voksende, og en 2-dages generalstrejke har fået stor tilslutning fra de mange millioner, som ønsker forandringer. I nat var der 4 kraftige bombeeksplosioner i Santiago. Ifølge foreløbige oplysninger er 2 blevet dræbt af politiet. Og vi skal hjem igen. Aktive, selvstændige ældre side om side med andre medborgere i et ældrecenter. Det er nogle af regeringens tanker om fremtidens ældreforsorg. Et ældrecenter skal fungere som et åbent plejehjem for de svageste ældre og som hjælpecentral for dem, der kan bo hjemme. I Viborg åbnede kommunen et center for ældre allerede for et halvt år siden. Michael Thorsen har besøgt det sammen med et filmhold. Den eltyr, der i sidste uge svømmede fra Sverige til Helsingør, er faldet til ro i Zoologisk Have i København. Den bliver fodret med friske elmeblade og elmekviste, frisk hø og valset havre, men kan bedst lide elmekvistene. Zoologisk Have har endnu ikke bestemt sig til, hvad der senere skal ske med den, men videre skal elgen, for haven har ikke plads til sådan en på længere sigt. Zoologerne regner med, at elgen er 3 år. Esbjerg-trawleren Anna Sørine, der af ukendte årsager pludselig sank den 9. juni, skal nu hæves op af Nordsøen og sættes i stand. De hollandske eksperter er allerede i gang, og de håber at få Anna Sørine op i weekenden. Flere tusinde mennesker strømmer i disse dage til Esbjerg for at deltage i det, der hedder Danske Kirkedage.
Kirkedagsbevægelsen i Danmark er en slags græsrodsbevægelse af kirkelige organisationer, men alle mulige religioner er repræsenteret i kirkedagene. Det har fået flere kritikere til at kalde arrangementet et religiøst supermarked. Ideen med kirkedage er opstået i Kirkernes Verdensråd, og sidste år samledes 120.000 mennesker til kirkedage i Düsseldorf. Og så er vi nået til vejrudsigten, og det bliver rigtig lummert i morgen, og vi kan vente regn og tordenbyger. Og det var TV-avisen. God aften.